billeder, skat. Jeg kan ikke få fejl. Nu hænger vi her. Så skulle vi have den til at gynge, jo. Ja, det gør vi. Eller stå op, Max. Sæt dig nu ned, så bliver der ballade. Vi siger lige om 1, 2, I skal hoppe ud. Ja, præcis. Lige præcis. Yeah! En tur til! Yeah! Skal jeg en selfie, skal jeg? Det har jeg taget. Vil I sige noget til kameraet? Du skal ikke tage en selfie. En dobbelt selfie. Tak for, at vi måtte have lov at komme med sammen med jer. Jamen, tak fordi vi kom med jer også. Det var så let. Jeg håber, I hygger jer. Helt vildt. Det gør vi altid, når vi er sammen. Ja, altid sammen med jer hygger vi os. Man kan da ikke få det bedre med vejret og det hele. Nej, nu hænger vi det her. Ja. Der er elbensøg, fordi jeg ikke det her derovre.